Og lige før hun skal finde billedet med Hannibal over ham. Okay, Og så sætte det der ved siden der, så det var det jo. det er bare... Nu er det bare til dig igen. Ja. Det er bare det. Han kommer så næsten bare så næsten og bare til op på skoven. Og jeg er træt. Det er så klæver han bare hjem. Kæft, hun er nem. Så er det nu, der skal traves. Så er det nu, der skal traves. Nej, det er den tager du benen. Der er så godt.